Her er en model af Rocus BR80, som den blev produceret tilbage i 1978. Det er en model med mange rigtig flotte detaljer. Jeg prøver bare at lægge mærke til gangtøjet på den. Fantastisk flot lavet, og den kører helt vildt godt. Det er med en 5-polet motor, der ligger inde i den også. Den har en fantastisk gang. Prøv bare at se sådan noget som lanternerne med bøjlerne omkring. Det er rigtig flot lavet. Nu er det jo en ældre model, og dengang der var der ikke bygget dekoder i dem. Og der var heller ikke lys i lanternerne. Men det er der så kommet nu. Jeg har bygget SMD i den. Det vil sige, der er ikke ret meget plads, så de er simpelthen fræst ind i lanternen. Ind i lygtehuset. Jeg må få den til at fokusere lidt mere. Sådan. Der er en lille smule afsmitning på bagsiden stadigvæk. Men det bliver der ikke ved med at være. Det bliver også fjernet. Og det er selvfølgelig ikke kun bag eller foran, der er lys i os. Det er der også bagpå. Det kan være lidt svært lige at se kontrasten her, så vi fjerner lige lyset fra den eksterne kilde her. Og det ser altså også godt ud, når det er frontlanternerne, der bliver tændt. Det er utroligt så meget lys, sådan nogle små SMD, de kan sende ud. Men det ser godt ud til maskinen. Så nu er det en dekoder, det er en logpilot, der er lagt i. Og den har jo også den effekt, at den kan lave stroboskoplys, og den kan også lave det, de kalder firebox. Og det ser så sådan ud. Inde i maskinen der har jeg bygget også en SMD, så selvfølgelig orange, der er bygget ind på det originale print, så den ligger nederst og lyser opad. Og så gemt bag ved dekoder, og kan alligevel sende det der svage lys ud. Man kan godt se dekoderen derinde. Når man ligger sådan, så kan man se, at den ligger lige der bag ved logoføreren. Men det var altså den eneste mulighed, der var, for lige bagved, der ligger kraftoverførselen fra motoren, som ligger i kedlen. Og så skal den hen til snækken, som ligger lige bag ved logoføreren. Så det er jo der var plads til en logpilot. Men en flot model, det er det. Spændende lille maskine. Nu også med lys. Dog ikke lyd, men hvem ved, det kan jo være, det kommer en gang.